Med begrebet naturdannelse kvalificerer vi, hvordan børns forhold til naturen kan styrkes. Hvordan er det med snegle? Har de nogen arme? Mm-mm. Har de nogen ben? Nej. Men de har en stor De har sådan en stor fod, som de går med, ikke? Naturdannelse består af 5 elementer, der udtrykker en relation mellem mennesker og natur. Det materielle, det erfaringsbaserede, det kognitive, det følelsesmæssige og det filosofiske. Her på Brøndby Naturskole ser vi eksempler på, hvordan de 5 elementer kommer til udtryk, når de mindste børnehavebørn fra Glentebo Børnehus er på efterårsbesøg. Jeg ved i hvert fald, at i vinters, der har der været en mus forbi rigtig mange gange, fordi den havde lavet vinterforråd herinde, den havde gemt. Det er lige her i skoven, at vi kan se alle bladene falde ned, og det er lige her i skoven, at pindsvinet og ræven bor, og det er her, alle kriblekrabledyrene er. Så vi giver dem direkte erfaringsbaserede oplevelser, fordi vi er lige her. Prøv at se. Ved du, hvad det er? De der hvide. Det er snegleæg. Det kognitive element stimuleres, når børnene tilegner sig viden om smådyr og planter i naturen, og får en forståelse for de forandringer, der sker i naturen om efteråret. Hvad har du fundet? Hvorfor falder bladene ned nu? Tror I også, det er noget med, at det er blevet koldt? Og har træerne blade på, når det er vinter? Nu skal vi ud på jagt efter blade. Ja, hvad for en kasse skal den så i, synes du? Rød! Det erfaringsbaserede element stimuleres, når børnene går på opdagelse i naturen, leder efter blade i forskellige farver og interagerer sanseligt og fysisk med de smådyr, de finder i skoven. Fordi du har altså både fundet bænkebider og tusindben, og regnorme, og snegle, og så har du fundet den der. Altså, det må næsten være en smælderlarve. Det kognitive og erfaringsbaserede understøtter i høj grad hinanden på naturskolen. Kan I se, jeg har taget ræven med? Men må godt af den. Her forsigtigt op på hovedet. Prøv lige at mærke pelsen. Er den blød, synes du? Det er fordi den her ræv, den har nemlig vinterpels. Og den får vinterpels nu her, når det bliver efterår. Det børnene får forklaret om natur og naturfænomener, erfarer de også med krop og sanser. Og deres umiddelbare nysgerrighed over for den natur, de møder, bliver samtidig mødt med naturfaglig formidling i øjenhøjde. Det er ja. Til ærerne. Er det æren? Er det til ærerne? Mm. Jeg prøver lige at se den der. Den er jo faktisk sjov. For prøv at se. Der er altså kommet en lille spire. Mm. Måske bliver det til et egetræ. Du kan putte den i lommen og tage den med hjem. Det er en god skat. Jeg tror måske at mere, det er et tusindben eller en skolopendler. Den kan man lidt godt fange. Det følelsesmæssige element stimuleres, når børnene føler sig begejstrede og betaget af naturen, udviser omsorg for smådyr og inddrager naturen i fantasifulde lege. Jeg kan se en lille baby en, og det er faren, den der står der. Det er faren. Og det er babyen, den lille. Ej. Den følelsesmæssige stimulering sker ofte i sanselige, erfaringsbaserede situationer. Se den pile. Den er flot. Den er meget skræmmende. Skræmmende? Synes du, den er lidt farlig? Den gør ikke. Det filosofiske element bliver aktiveret med afsæt i børnenes erfaringer, kognitive forståelse og følelsesmæssig tilknytning til smådyrene, i det de voksne kan indlede en etisk dialog om, hvordan man bør behandle dyrene. Den vil jeg med hjem. Må man godt det? Ja. Nej. Det kan jeg godt lide. Jeg tror, at børn i den alder, de har et ejerskab for det, de finder. Så ligger læringen i at få børnene til at forstå, hvorfor det ikke går at tage tingene med hjem. Vi skal huske at sætte dyrene fri igen, ikke? Forsigtigt. De kan ikke lide at bo inde i dem der, vel? Det var godt. Hvor var det godt, at de fik et godt sted dernede ved jorden, ikke? Det er den, der så bundet. Jeg vil gerne leve i natur. Jeg elsker noget. På naturskolen bliver den naturfaglige formidling perspektiveret til de små børns egen livsverden og deres naturlige materielle behov. Når børnene lærer om dyrenes og planternes behov for f.eks. vand, varme og energi, sker det i en spejling til deres egne behov. Når nu pindsvinet ikke har noget pels, tror I så, den kan holde varmen? Nej, det kan den ikke. Den går i vinterhi. Lige om lidt. Måske sover den allerede nu. Er der nogen af jer, der har vinterpels? Hvad? Mm-mm.
Vi har bryster. Ja, det er rigtigt. Men vi har da noget pels. Har vi ikke det? Hvor kan far have pels henne? På brystkassen. På brystkassen. Ja, det er rigtigt. Nu her, når det er efterår, og vi ikke har noget vinterpels, så gør vi jo noget andet, for at vi er sikre på, at vi kan holde varmen. Vi tager der noget tøj på. Termojakke. Ja, det er ligesom din. Du har også en termojakke på. Når børnene spejler deres egne materielle behov med træernes og dyrenes, understøtter det deres kognitive forståelse af naturen, og kan samtidig være et afsæt for en videre værditilskrivelse og følelsesmæssig tilknytning til naturen. Hvis vi lærer børnene at få en forståelse af, at de er en del af naturen, så tror jeg i det lange løb, at så får de en forståelse af, at det er noget, vi skal passe på. På en naturskolebesøg er de 5 naturdannelseselementer mere eller mindre i spil, og besøget er med til at styrke børnenes forhold til naturen.